Fizzy dogs. Hej, og velkommen tilbage. Velkommen. Hvor bliver du af? Nå, men vi har fundet Aaron. Okay. Men jeg kan høre en zombie. Har du Rimelig smuttet langt derhen? Jeg kan sige dit navn nu. Det kan jeg egentlig også. Altså, dit navn. Jeg kan ikke sige mit navn. Det vil også være lidt uhyggeligt. Var der Kan du noget ikke derovre? det der vandvægt? Det er pisse irriterende. Jo. Så er de noget kul. Og jeg kan så høre en zombie. Og en spider. Okay, elite. Okay, den der zombie, den er rigtig sikker. Og se mit flotte træ. Okay. Der er ikke noget her. Jeg tror, jeg fandt en vej her. Lad os se. Der er altså en mobs. Nå, okay, der var ikke så meget her. Jo, der var en masse jern. Men Ja. udover det var der ingenting. Altså, jeg tror også, der er vand. Ja, det er der. Okay. Wow, der er mega meget. Ja, jeg prøver at se, om jeg kan stoppe det her vand. Det kommer fra alle vegne. Virker det? Det gjorde jeg i hvert fald. Sådan. Ja, der er noget heroppe. Nej, der er ikke andet heroppe. Så kan vi smutte videre. Okay. Jeg tror, I kan se dem. Ja, fuck, der er de. Jeg har fuld kontrol, bortset fra mit sværd lige gik i stykker der. Jeg har et til dig. Super. Men har du et selv så? Ja. Okay. Nå, du var jo også så klog at lave to, selvfølgelig. Okay, det er faktisk en stor, hvad kalder man sådan noget? Jeg tror, man kalder det en mine. Gør man det? Det ved jeg ikke. Jeg kan høre en enderman. Man. Oh man. En enderman. Oh man. Oh man. Oh man. Ja. Godt så. Du er helt andet. Ja. Ja, man. Ja, man. Der er lava. Ja, man. Kyst. Svampe. Okay. Altså, det siger min mor, jeg ikke må tage noget af. Min Minecraft mor har sagt, at jeg gerne må. Okay. Jeg har fundet en ravine. Dems. Ting. Jeg faldt ned og døde næsten. Ja, men den gode nyhed er, at jeg har fundet guld. Jeg kan ikke. Jeg hader guld. Guld er godt for helbredet. Du er godt for helvede. Det synes jeg. Scheisse. Ej, nej. Gå væk. Tak for lort. Nej, indtil der er to. Og en skeleton. Gå væk. I hedder mig alle sammen. Jeg er død. Nej, der er to. Jeg dør også nu. Nej. Ja, jeg dræbte den. Jeg har et halvt liv tilbage. Skynd dig, TP, gør et eller andet. TP, det må vi vist ikke. Nej, okay.
Hvad så? Så lige var vi tilbage. Kan du finde stedet? Sikkert. Sikkert. Jeg har fundet lapis. Lapis. Hvad hedder det? Jeg kan ikke snakke. Lapis lazuli. Præcis. Det er som jeg sagde. Ikke at jeg tror, vi skal bruge det til noget. Men... Jo. Vi skal lave et farverigt slot på et tidspunkt. Der skal vi bruge blå uld. Og så har jeg fundet pænt meget lava. Plejer der ikke at være diamant ved lava? Det synes jeg. Ellers er det bare mig. Men vi skal bruge en iron pickaxe for at kunne mine det alligevel. Ja. Er det noget af den der ravinedems? Det var i hvert fald en creeper. En til skeleton! Help mig! Det er ikke fordi jeg svarer på så meget spørgsmål. Nå men ja, det tror jeg faktisk jeg var. Nu er jeg ikke lige hvor jeg er henne. Men nu var med at skubbe mig i lava, det er ikke sjovt. Okay, så kom skeleton, slås med mig. Zombie. Og creeper. Og endnu en zombie. Og jeg er næsten død. Igen? Ja. Jeg har fundet mega meget iron. Var det ikke den her vej? Næh, det var det vist ikke. Ja. Så får vi lige nogle flere liv, og så kan vi... Nej, det var dernede, selvfølgelig. Og der er så rimelig mange skeletons. Hvorfor kommer vi ikke til at klemme til mobs på? Det var rimelig dejligt. Nej, læg. Åh, scheisse, åh, scheisse, åh, scheisse, åh, scheisse, åh, lort. Jeg lægger, jeg er død. Jeg kan godt lide, det dør så meget. Eller det kan jeg ikke lide, men det er sjovt. Ja, alle griner af det. Jeg synes ikke, det er sjovt. Men det er også træls. Jeg kan ikke lide det. Jeg dør lige om lidt. Hey, jeg kan se dit navn. Okay. Kan du se mit? Tror jeg ikke. Okay. Jeg laver det lidt svært til dig, når du engang kommer ned. Yes. Tog du også mine ting? Nej, jeg kunne ikke finde der, hvor du kunne. Fuck. Så. Skal vi på et eller andet snakke om hjertebeskytter? Der er en zombie. Nej! Nå, var det det? Ja, det var det. Jeg tror faktisk også, den så dig. Jeg kan altså ikke finde der, hvor den var. Jeg tror ikke, jeg kan finde det. Hvor lang tid er det tilbage, det her afsnit? 10 minutter. Fuck os. Der var lang tid. Okay, mine ting er der endnu. Så hvis nu jeg bare hopper der ned. Det var ikke så rart. Men jeg overlevede. Det er altid noget, der er et skelet. Du så tilfældigvis ikke lige, hvor jeg døde henne. Nej.
Ej, jeg tror ikke, jeg kan finde stedet igen. Så kommer jeg efter dig lige om lidt. Nå. Det var over ved den der sø. Ja. Til venstre fra søen var der et hul, som du kom ned i. Og så går du til højre, og så til højre, og så lige ud, og så til højre, og så lige ud igen. Ja. Og så hopper du bare ned. Så kommer du herhen. Bare så du ved det. Det er ingenting af. Nå, jeg prøver at gå til højre. Eller. Ja, jo, der er det. Hvis det er det. Det tror jeg ikke engang, det er. Nej. Nej, det er det ikke. Ej! Ja. Der er en creeper, der er masser af iron her, men jeg har ingenting. Ej! Okay, død nu, man. Der var mega også bare out. Det her, jeg kaldte det død. Fordi det der gør jeg mange gange. Død. Skal vi bare sige det var det? Du tror jeg godt, vi kan finde det. Ej, jeg tror faktisk... Nej, det er ikke det. For helvede, jeg kan ikke finde det. Nu kan jeg ikke komme op igen. Nå, men så imens vi prøver at finde vej og alt muligt, så husk at subscribe. Det er faktisk en god idé. Så gør I også rigtig glade. Jeg har allerede subscribet. Det har jeg ikke gjort. Men det skal jeg nok gøre. Og jeg kan altså ikke komme op. Det er jo ikke selvmord. Nå. Du synger en sang. Ja. Julemanden giver os gaver, tral. La. Nok ikke lige den form for sang. Okay. Jeg tror lige, jeg var med på sangen. Men... Okay. Så leger vi sådan, hvor du skal gætte den ting, jeg ser. Okay, jeg ser En noget. dirt block. Jeg ser noget grønt. Græs. Nej. Blade. Ja. Nu. Nu er det din tur. Jeg ser noget gråt. Noget gråt? Jeg tror det er sten. Ja, okay. Ja. Nej, gå væk. Jeg ser noget grønt og plot og... Plot. Og noget, der sjovt. Det er vel ikke en zombie? Det er rigtigt. Jeg tror ikke, det var så godt til at gætte. Wow. Ej, jeg ser også noget grønt og noget hvidt. Og noget, der siger bang. Den er svær. Det sagde hun også i går. Det var sjovt. Ja, det var faktisk meget sjovt. Det er også derfor, jeg grinte. Så. Nej, det var flot det der. Så gik jeg lige ind i lavet. Og nu dør jeg. Ja. Og så kan du lige følge med mig, så kan jeg vise dig, hvor vi er henne. Prøv lige at vente, jeg lægger du er oppe i luften nu. Okay. Jeg er så ikke inde i verdenen endnu. Hvad? Jeg er ikke kommet ind i verdenen endnu. Men det er jeg nu. Okay. Så er det den her vej. Så du efter mig. Okay. Mlæk, vent. Jeg kan ikke. Fuck, jeg lægger. Ej, hvor er det vildt. Prøv lige vent, hvorfor lægger jeg så meget? Ja. Hvorfor lægger du så meget?
Fjern lortekomputer. Anden. Nå, okay, jamen. Godt. Okay, så... Sådan siger en sejlbåd, altså ikke. Den siger... Hvad siger den til? Præcis. Okay, og så skal vi til at finde stedet. Jeg ved lige præcis hvor det er. Fordi du sætter torches. Ja. Hele vejen. Der er mit træ. Igen forenes. Yeah, du er Det er glad. som en familiefest. Ja. Der er hverken familie eller fest. Ej, Så er der et skelet hernede, som du... creeper. Ja, det er det også. Der er faktisk lidt af hvert. Hvad vil du så have i dag? Så var en creeper. Du er der godt. Du skal nok ikke gå ind i det der. Hvorfor ikke? Jeg tænkte bare, at det måske ikke ville Nå, være. nej, den vej gik jeg nemlig ikke. Jeg tror godt, jeg kan finde mine ting nu. Jeg kan også godt finde mine ting. Jeg skal Nej, hernede. nej. Okay, det er løgn, det der. Jeg dør nu. Hvorfor mig? Hvorfor hader I mig? Nå. Men jeg smutter ned og henter mine ting. Er det hader mig? Det kunne være sjovt, hvis jeg kunne finde vejen. Okay, jeg tror, der er nogle mobs, der holder fest her. Der er 2 skeletons, en creeper og en zombie. Gå væk. Ah. Der var en creeper. Og så sagde den bange. Og så ødelagde den alt jeg ejede. Jeg hader virkelig mobs. Der har vi noget mad. Jeg dør. Ja, det gør du sikkert. Flot. Ja, det gør den. Løb, Frederik. Løb. Dit liv. Og for sit duks skyld. Fuzzy dogs. Det er sådan en reklame. Fuzzy dogs. Prøv Fuzzy dogs i dag. Du får bla bla med, og så videre og så videre. Ja, netop. Reklamernes historie. Jeg har fundet stedet. Og min træ, det har jeg også fundet. Oh my gosh, that's amazing. Præcis. Okay, så nu skal jeg lige finde stedet. Endelig meget iron hernede. Mm. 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 Jeg kan altså ikke finde mig derhen. Ah, okay. Nej, gå nu væk. Klam zombie. Had mig. Jeg kan ikke lide jer. Så. Jeg har fundet diamant. Oh my gosh, that's amazing. Hvor er du henne? Du er derovre omkring. Jeg Jeg dør. kan se dit navn. Jeg dør. Det gør vi alle sammen på et tidspunkt. Det skal du ikke frygte over. Nej, jeg har fundet mit sted. Nu dør jeg. Good to know. Du elsker på det her. Gå nu væk fra hende.
Monster. No, what the fuck? Okay. Hvor lang tid er der tilbage? Jeg synes ikke, det er sjovt mere. Du har ret. Det var slut på episode 2. Husk at subscribe, like og comment. Ja, okay. Vi skal kopiere alle de der. Ja, okay. Hej. Hej hej.